god aften. Fredag meget sent. Vi skal lige forklare, at vi har lavet matematikaflevering paintball. Vi har fået en ligning, der ser sådan her ud, og vi har forskellige værdier opgivet i. Så skulle vi ud fra de værdier og Newton-Hens lov regne ud opstille en differentiel ligning. Vi har valgt at opstille en første ordens differentiel ligning, hvor vi har hastigheden afhængig af tiden. For i første omgang, der har vi lavet de to værdier. Den værdi op til V kaldt for K1, og den her værdi har vi kaldt for K2, der skulle stå i en serie her. Det hedder ikke D. Og så var det bare i gang med matematiske løsninger. Så det vi har gjort, vi har flyttet vores ukendte nævner, der skulle stå i en DE her. Og så har vi flyttet det til herud. Og bagefter skulle vi integrere det. Og da vi skulle integrere det, der kom vi til at gøre det sådan der, at vi flyttede vores m uden for integraltegnet, og så for at få løst opgaven meget nemmere, så har vi lavet brokket om, i stedet for at have minuser ned i nævneren, der har vi gang med minusin, så får vi plus ved den nævner. Og så var det bare med at integrere det, og vi har valgt at bruge partielbrøk-opløsning. Eller en anden en, der vi op til. Skal jeg fortsætte? Nå, så vi har diskuteret meget, hvorfor en metode vi skulle bruge. Jeg vil bruge en anden en, men vi har valgt at anvende Jons metode fra side 341 fra Calculus, hvor det er den der her, hvor vi finder rørene til n-grads ligning, og så løser vi det partielt, hvor ligesom det vi har lært før, vi ganger alle værdierne ind på tælleren, beholder nævneren, og så kan vi bruge koefficientmetode til at finde tælleren, og vi finder a til at være minus k over k1. Så bruger vi konstantmetode for at finde b, og det var bare 1 over k2. Og så skulle vi bare have det ind i vores oprindelige formel, hvor vores konstant, vi kunne tage det uden for integralt på begge dele. Og så var det bare at integrere de to dele. Og integral er 1 over konstant, det er bare elentig-konstant. Og her var det ikke nødvendigt at bruge substitutionsmetode, fordi der var ikke nogen konstant for en v, så vi kunne bare integrere hele elentig den. Og så resten var bare almindelig matematik, hvor vi har flyttet vores konstanter på den anden side, og så har vi brugt logaritmerregler til at få den her regnestykke, og så får man en egentlig udtryk her, og så resten var bare almindelige udregninger. Så Jon, vil du? Ja, når man er nede på det endelige resultat hernede, så kan man for at finde ud af, hvilken hastighed den har efter 0,1 sekund, indsætte sine startværdier til tiden til 0. Og det er udgangshastigheden på 91 meter per sekund til tiden 0. Og indsætter man det i det udtryk heroppe, så får man en værdi C, som er 0,53. Og regner man igennem med t sat til 0,1, altså 0,1 sekund, så får man en hastighed efter 0,1 sekund på 76 meter per sekund. Og tegner man hele formlen
hvor man har tiden ud af første aksen og hastigheden op af anden aksen, såvel kuglens hastighed som funktion af tiden beskrives sådan en kurve her, som selvfølgelig et eller andet sted lang tid derude af vil ramme meget snært på 0. Nu er det bare sådan, at paintballkugler har en tendens til at ramme jorden, før de bliver stoppet af luftmodstand. Når man skal løse den næste opgave, hvor man skal finde ud af, hvor langt ude af, eller hvor hårdt den slår på 10 meters afstand, så griber man fat i det her som udtryk og integrerer med henblik på tiden for at få et udtryk for afstand som funktion af tiden. Og tilbagesubstituerer man gennem det, så kan man få selvfølgelig få den tid, det tager at nå ud til afstanden x, og indsætter man så den tid i denne her formel, så får man selvfølgelig den hastighed, kuglen har ude på 10 meters afstand. Ja. Vores linjen er O-linjen, på grund af at vi har hastighed anden, og så vi har første 8. linjen, og vi har løser for separationsmetoder, som de viser på tavlen. Her der har vi indgang A, og den kan man også skrive som hastighed over tid. Og så har vi 2 konstanter her. Den her skriver vi så som K1, og den her over skriver vi som K2. Ja. Og så flytter vi lidt rundt på det, så vi har dt derovre, og den ryger herned i nævneren. Og herover så integrerer vi det, ikke helt endnu,